Så er det lige ved at blive mørkt. Klokken er lidt over 5. Så tror man, at man opklarer det hele, den serie her. Det er sådan en serie, der man ikke aner, hvad der foregår. Jamen, det viser sig, at hun havde ret. Hun var blevet myrdet. Det er ikke den der venlige mand over på den anden side af vejen. Det var simpelthen et kriminelt par, som at specialisere sig i at narre ældre mænd for penge, som blev parteret og sådan noget. Jeg tror, så skal hun hen og spise med hende med ham, hos ham og hans datter i aften her. Og ved du hvad, jeg tror simpelthen, at det er simpelthen politiet, der har lavet en fejl. De har simpelthen overset det eller andet. De er ude at undersøge morstedet nu. De har simpelthen overset et eller andet der. Som måske slet ikke den rigtige morder, de har. Hun skal simpelthen hen og spise med den rigtige morder der. Han er sikkert mega sur på hende, så det siger, at det er sådan en sager, man ikke ved, hvad der er op og nede før og de sidste 5 minutter. Så skal hun sikkert over spise der, og så bliver hun jagtet rundt. Jeg ved så ikke, hvem der skal redde hende fra døden. Det kommer politiet nok måske i sidste øjeblik. Det ved jeg ikke, det finder vi jo selv ud af. Men de fleste serier på Netflix, de er jo rigtig flotte. Det er også derfor, jeg gider at bruge tid på at se. Men det er jo sådan en oplevelse for mig, ja. Det er jo ikke det samme, for sådan nu jeg fik taget mig sammen i dag til at læse en tegneserie. Det er jo ikke det samme. Jeg har faktisk læst en tegneserie, der ligger nu på min YouTube-kanal for altid. Så lad os lukke og slukke nu her. Nej, jeg fik læst det der Fart og Tempoblad. Så det er nok det vigtigste, jeg har lavet i dag, i stedet for bare at se Netflix. Nu det er blevet mørkt, så nu vil jeg bare sådan gå i seng. Så vil jeg stoppe i morgen og starte forfra. Starter bare en ny dag. Så jeg vil lige gå i seng og sætte det der færdigt.